Nu er vi ude i haven, og jeg nåede ikke at sætte kameraet til, så tissede han. Og så fik han masser ros. Han har så også lige nået at gøre det inde på gulvtæppet. Han havde lige ligget og sovet, og så blev han lidt urolig, og inden jeg nåede at få ham ud, så han åbenbart tisset, uden jeg havde set det. Så skal man jo bare lade som ingenting. Ikke noget med at putte snuden ned i deres tis og sådan nogle gammeldags opfattelser. Det må man bare lade som ingenting, og så tør det op selvfølgelig. Hej lille skat. Jamen nu er han blevet helt legesyg. Og det er så godt, han har ude, imens der er lys. Fordi det bliver hurtigt mørkt her i november. Så det er bare med, at han får undersøgt haven, så han også kan føle sig tryg ved at skulle ud og tisse, når det er blevet mørkt. Og han virker altså fra opdrætteren, de siger, at han er ikke så bange for mørke. Så det er jo super godt. Hej Aslan, hvor er du sød. Ja, du er så sød. Han er stadig urolig, fordi han har altså kun været hos mig i cirka en time eller halvanden times tid. Og han kan selvfølgelig ikke forstå, hvor hans mors søsken er henne, så dem går han og leder efter nu. Så igen er det bare med at give ham så meget tryghed som muligt. Jeg skrev i går på Facebook, at det selvfølgelig er traumatiserende at tage ham væk fra hans flok. Så nu er hans nye flok, og det skal han jo lige finde ud af. Derfor er det også vigtigt, at man som sagt har roen og er sammen med sin hundevalg det første døgn, uden at skulle noget andet. Vi tager godt nok op i stallen, hvor jeg lige skal lukke et par heste ind, og så kan han få lov at snuse til dem, så han bliver præget på heste fra starten af, da jeg nu også træner heste og så videre. Og det er selvfølgelig rigtig vigtigt, at han bliver præget på alt muligt her de første uger. Det er det, man ikke kan lave om. Det vil sige, det er irreversibelt at sætte sig ind på referencesystemet, altså direkte i ryggraden. Så socialisering med andre hunde og undersøgelse af ting, og blandt andet også der med hestene, er ualmindeligt vigtigt de første 4 uger. Så altså efter han er kommet hjem, det vil sige fra 8. til 12. uge. Så vi skal træne rigtigt fra starten af, og så får man det altså 10-fold igen, hvis man gør det. Og nu går jeg lige med ham her, han går og søger. Måske skal han på toilettet, og så går han bare og snuser til haven. Og jeg følger bare med ham her. Og så sat sig og lagt sig. De bliver jo hurtigt trætte, så nogle små nogen. Aslan? Hej dreng, hvor er du dygtig. Det var så godt, hvor er du dygtig. Det var godt. Det var godt. Han farter rundt, så nu må jeg lige køre kameraet med her. Nu kan vi netop prøve. Nu går jeg lige herhen, fordi jeg vil lige tage et par godbidder til ham. Og så, nu er han der, så det var jo meget fint. Hvor er du dygtig. Skal han også ros bare for at følge med her? Jamen, du er så dygtig, skat. Jeg er altså alene om at filme i dag, så derfor bliver det måske ikke den allerbedste kvalitet. Så nu går vi herud igen, og så skal jeg lige vise jer at lave et indkald her. Bare lave masser af indkald med jeres nye hvalpe. Mange gange om dagen. Det er det, der virker på sigt. Og det er det, der virker, når de så kommer i pubertet. Nu følger han bare med mig, så det er svært at lave indkald. Nu går han så lidt væk, så kan jeg sætte mig ned på huk. Sige, Aslan, kom! Dygtig! Dygtig! Og så er jeg selvfølgelig altid klar med en godbid. Det er jo så vigtigt i indlæringen, at man giver godbidder. Og så kan man altid senere hen nøjes med rosen på mange af tingene. Men en gang imellem, så skal man give godbid, så man skal altid have godbidder på sig, selv med voksehunde. Dygtig! Så fik vi lidt øjenkontakt, så jeg får en ros for det. Jeg tog nemlig en godbid op til min mund, det kan I selvfølgelig ikke se, for ligesom at trække hans øjne op til mig. Fordi hans navn betyder faktisk kig på mig, indtil jeg har givet et andet signal. Aslan? Og det er faktisk en lederskabsøvelse. Jeg tror, der var en godbid, der faldt ned på jorden der. Og så skal man ikke gentage navnet hele tiden. Nu er der så gået lidt tid, siden jeg sagde Aslan. Ja, han gnasker løs, og der er altså røget nogle godbidder på græsset. Så prøver vi lige igen. Aslan? Dygtig! Og i det øjeblik, han kigger, så roser jeg, og så får han godbiden. Det var godt. Nu kunne I ikke se ham. Dygtig dreng. Dygtig dreng. Så masser af det, øjenkontakt og indkald. Og så masser af ros til hundene. Nu koncentrerer jeg mig både om at filme og snakke til jer. Men man skal alligevel gøre det. Så nu løber han derhen, og jeg havde ikke fået sagt fri til ham. Det skal man sådan set også. Men det er helt i orden. Det er helt i orden. Vi skal jo træne det rigtig, rigtig meget. Så det skal nok blive rigtig godt. Så nu vil jeg slutte for nu.
Og I må have god hjemmetræning, også hvis I har hvalpe, og held og lykke med det. Hej.